og velkommen til min YouTube-kanal. Jeg hedder Rose, og på den her kanal der taler jeg om, hvordan det kan være at være barn i en sammenbragt familie. Og den her video den handler om alder i forhold til, når man introducerer sin kæreste for sine børn. Fordi jeg har en teori om, og det tror jeg også der er mange andre der har, at jo yngre børnene er, jo nemmere er det at introducere en kæreste til børnene. Altså, hvis barnet er 2 til 5 år, så går det måske lidt nemmere med at skulle introducere en ny kæreste for børnene. Hvis børnene er 12-15 år, så er det måske lidt sværere at introducere, fordi så har børnene haft deres primære liv enten med begge deres forældre, eller med den ene af forældrene i en lang årrække. Og så er det måske sværere at introducere en ny kæreste over for sine børn. Så ja, det var bare lige det, jeg kort vil sige i den her video. Skriv gerne i kommentarerne, hvad tænker du i forhold til alder og introducere sine børn for sin nye kæreste. Vi skriver i kommentarerne.